ved mesterskaberne, der foregår i Hillerød. Finderne var dog ikke opsat på at afgive en eneste titel uden kamp. Her i 90 kilos klassen er den tidligere nordiske mester Kaijo Tarvainen, der gør sig klar til tredje forsøg i træk. Der er 140 kilo på starten. Men svenskeren Arne Larsson er ikke gået ind i konkurrencen endnu. Han starter på 142,5 kilo. Også Arne Larsson klarer første forsøg med bravur. Her har Arne Larsson bedt om 147,5 kilo. Han har kikset et forsøg, her gør han sig klar igen. Den danske mester Peter Petersen fra Næstved kiksede alle tre forsøg på startvægten 130 kilo og var således hurtigt ude af konkurrencen. Og med 147,5 kilo i træk lægger Arne Larsson sig i spidsen af konkurrencen. I stødet startede Arne Larsson på 170 kilo, mens finnen Tavanainen begyndte på 175 kilo. Dermed var presset igen på svenskeren, der her svarer igen ved at bede om 177,5 kilo på stangen. Dybt koncentreret Arne Larsson. Klarer 177,5 kilo, men heller ikke mere, så kan finden afgøre mesterskabet selv. Men han skal helt op på 187,5 kilo for at blive mester. Så han skal klare dette forsøg. Men nej, det går ikke. Ny nordisk mester Arne Larsson fra Sverige. 325 kilo i to kampe. En af de danske løftere, der har klasse til at begå sig internationalt, er Kim Lynge Petersen fra Jyden i Aalborg. Her kikser han anden forsøg på indgangsvægten 147,5 kilo i 100 kilos klassen. Kim Lynge kommer dog stærkt igen og får her noteret de 147,5 kilo i træk. Danskeren er en af de løftere, der i morgen samles i et fælles nordisk træningscenter for at forberede sig til EM. Landstræner Folke Livendal om centeret. Det är att vi ska inspirera varandra, att vi ska bilda ett slags team från Norden som har stor fördel av det på ett kommande Europamästerskap, världsmästerskap och olympiska läger framförallt. Man kan säga att en dansk eller en svensk eller en norrman och måske en finne, visst han kommer ensam eller två till en stor konkurrens så liksom faller hans självförtroende, självtillit. Men nu, ett team är starkare än en individuell person. Va? Så det går alltså på något psykologiskt? Det går på psykologiskt också, men också att vi ska samarbeta om träningsmetoder i framtiden i Norden och vi ska ha många samlingar tillsammans så att tränarna också kan lära av varandra, få fram det bästa av vad vi kan i Norden. För vi kan mycket i Norden, men samarbetet kan bli bättre. Kim Lynge Petersen har klarat OL-kravet på 340 kilo i tokamp. Och hvis han kan gentage den bedrift ved EM i Polen om en måned, löser han billet till de olympiska lege nästa år. Ved dagens konkurrence satte han personlig kort i stød med 190 kilo, så det ser lovende ud før Europamesterskabet. Men på trods af den personlige rekord lykkedes det ikke Kim Lynge Petersen at blive nordisk mester. Den titel gik i stedet til Bjarne Rasaie fra Sverige med danskeren på anden pladsen. Finland vandt 7 mesterskaber og Sverige 3, men Danmark blev nummer 2 efter finnerne i holdkonkurrencen.